Sådan. Hvor mange skal der? Line, hvor meget er der der? 200, 300, 400, så skal det der. Jeps. Sådan der. Det er en kaloriebombe, det der. Det er dejligt. Og det sjove er, det smager ikke af fisk. Det skal nok nå. Ej, du skal selv vand på. Ej, prøv at se. Ej, det er nu der. Kogepladen er blå. Og kig. Det er kogepladen blå. Ej, hvor nederen. Og smøren er gul. Åh ja. Hov. Ej, det hedder ikke smør, hej. Det var jo... Ej, det er fordi... Hvorfor undrer det mig ikke? Fordi det er første gang. Prøv lige at filme dernede. Prøv lige at se det her farlige rod, som hun er efterladt over det hele. Og hvis vi sådan går lidt tilbage, så kan man ligesom sådan fornemme, hvordan det ser ud, efter vi så har været i gang i køkkenet. Jeg vil også helt ærlig. Hvad har man at forvente af 2 teenagepiger, Line? Nå ja, altså. Der går en pakke M&M's. Det er ikke M&M's, det er smartest, det står sådan der på. Prøv at se. Line, helt ærligt. Prøv at kigge her. S-M-A-R-T-I-E-S. M-O-M. Der står... Nej, det gør nej. Det er så dumt. Ja, jeg tror, du har det. Så. Ved du hvad, jeg har noget chokoladekage i dig, og jeg er ikke bange for at bruge det. Jeg har så chokoladekage nu. Så vi forresten har købt en pakke af, og der var en, men altså okay. Ja, men det kunne man jo ikke vide, vel? Nej, for det er dit hus, og du ved ikke, hvad der er i det. Nej, jeg kigger simpelthen ikke på et skab i tiden. Nu koger det. Nå, det er det, der siger sådan en sjov lille boblelyd. Se, hvor du hurtigt. Vores beankage. Nej, det er nu lækkert. Sådan ser det ud, når margarinen stejler. So delicious. Yo ho ho! Jeg var så drømmebrændt. Nej. Jeg piller ikke mere ved det. Nej, ved du hvad, jeg så faktisk ind i fjernsynet, da sådan Lille havde fået sådan en gryde med, det var så godt nok smør, smeltet smør i hovedet. Hun var fuldstændig Er forbrændt. du sikker på, at det går fedt? Nej, det var smør, sagde de. Men det er fordi, at sådan noget, eller olie, fordi sådan noget olie, det brænder. De sagde, det var Det er smør. rigtig varmt. Ja, det ved jeg godt. Ja. Det er derfor, når vi laver kleiner, så skal vi altid passe på. Ja, og så sagde du i køkkenet. Nå ja, fordi det var bare lige fordi, jeg kan finde på at stikke min hånd ned.